Her skal jeg fortælle om funktionen ligning. Her har vi en funktion y er lige med ax plus b. A, det er hældningen på stregen, der kommer til at være. Den kan jeg lige tegne op. Godt nok ikke vist skridt. Og så x, det er x-aksen her. Y, det var jo y-aksen. A, det var hældningen, som I kunne se der. Og så B, det er aksen. Nej, det er skæringspunktet på y-aksen. Det er her. Det er 0, og så sætter man op sådan her. Der er en parentes. Så 0. Og så står B der under som et tal. Hernede har jeg lavet en tabel, for at gøre det nemmere for mig at se, hvor jeg skulle sætte punkter. Sådan x minus 2. Så tager jeg x, går jeg hen, og bliver minussiden herover. Og så skulle jeg gå 3 op. Det var så sat der. Og så med 0 og 2. Og så med 2 og 1. Det er sådan meget funktion. Herover har vi ligninger. Her skal jeg finde ud af, hvad x er. For at starte med at få 10 væk, så siger jeg, sætter jeg en parentes, og så minus 10. Det samme gør jeg herover ved resultatet. Så når vi gennemregner det, så bliver det til 4 x lige med 32. Så skal vi finde ud af, hvor meget 4x er ved at dividere med 32. Så vi dividerer med 4 herover. Og så dividerer vi med 4 herover. Og 4 divideret med 32, det er 8. Så x det er lige med 8, og så passer resultatet.